altså to mellem vinder af klassen, så har du altså med Fiji. Tillykke. Dem, der river ned, det er det sidste, de har gjort. Det er ikke det. Det er ikke det. Det er ikke og det blev desværre til en disk for Dorte og Ika. Faktisk sagde frien, og så fortsatte han, at det skulle ud. For ikke at hans klasse, at de skulle have ud.